Okay, så er vi klar til nummer 6. Nummer 6. Og den hedder Cabolette Takkebo. Cabolette Takkebo, Cabolette Takkebo, Cabolette Takkebo, Cabolette Takkebo. Nu prøver vi kun at sige remsen. Du skal bare sige remsen. Cabolette Takkebo, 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 Cabolette Takkebo. Den skal du kunne. Og du skal også kunne, imens du laver fødderne. Så nu prøver vi med remsen plus fødderne, og ikke noget med hænder. Er du klar? Vi tager den langsomt. 1, 2, 3, 4. Cabolette Takkebo, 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 Cabolette Takkebo. Nu tager vi en hurtig. Cabolette Takkebo, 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 Cabolette Takkebo. Og nu tager vi en rigtig langsom. Cabolette Takkebo, Cabolette Takkebo, Cabolette Takkebo, Cabolette Takkebo. Og den skal du også kunne, jo.